Jeg synes, det var rart at komme og møde nogle kollegaer i nogle andre brancher. Og en stor del af det er jo netværk at komme ud og se kollegaer i andre brancher og se, hvad de beskæftiger sig med. Så jeg synes, det har været rigtig fint. Jeg er selv flyttet tilbage til Bornholm her efter en 6-7 år i København, og det er da super rart at høre, at Bornholm har en fremgang, som man ikke har set på længe. Det giver da lidt optimisme og håb for fremtiden, at både for mig selv, men for Bornholm, at vi er på vej i den rigtige retning, og man kan være med til at bidrage til den udvikling. Det synes jeg er meget spændende.